På vores svampejagt herude, så stod vi lige pludselig oven i en større stak blåbær. Blåbærplanterne herude er væsentligt mindre end dem, vi kender fra haven. Mener det amerikanske blåbær, dem vi har der. Det her det er vilde danske blåbær. Store bær i år. Den er helt karakteristisk med de her små blade. Og så den her grønne kantede stilk, der går ned og bliver til en reelt busk hernede. Der er ikke rigtig noget, den kan, kan forveksles med. Og så de her små blå bær, som har den her røde saft i, der er øjeblikkelig farve over fingrene. Efter øh, min mening, så smager de væsentligt bedre end, øh, end vores have bær. Det kan være en lille forfriskende snack, når man går herude, men man kan også samle en del af dem og så øh, lave syltetøj af dem. Gode er de i hvert fald.